Okay, venlig. Ej, venlig, stop lige. Jeg lægger. Jeg svæver. Jeg fucking nækket. Hvad du gør? Hvor er du henne? Where you at, bro? Jeg fade-checker altså ikke den der. Men hvor er du henne? Shit, du er lige der. Men lige på... Men I brugte jo Ignite. De er fucking stærke. De er fucking stærke. Lol, jeg mistede ikke min blue buff. Yes. Hvorfor ikke? Hvad? Jeg mistede den bare, fordi... Jeg mistede den ikke, fordi jeg kan. Fanden, de er stærke, de her. Shit. Er du sindssyg, de her fugle, mand? Ja, okay, fuck det her. Fuck den. Ja, de her fugle er alt for strong. De er alt for strong. Jeg bliver nødt til at vente for smite. Ej, men... Jo. Næste gang, så Nej, prøv det selv, mand. Fucking stærkt, det her. De er blevet buffet ordentligt hårdt. Ja, okay, jeg dør også de her ude, så... Jeg tror bare, jeg går tilbage nu. De er alt for strong. Smoke weed every day.